Men Janni Petersen, kom herop. I'm in love with the shape of you. Push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bedsheets smell like you. Every day discovering something. Nej, altså. Ved I, hvor glad jeg er? Jeg er virkelig, virkelig, virkelig glad. Hold nu op. Stine Bjerre Mortensen. This is my fight song. Take back my life. Lene Beier. Det er fuldstændig vidunderligt. Altså, ja, du tudede. Jeg havde faktisk tænkt mig, at jeg ikke skulle, men det gjorde jeg alligevel. Jeg blev så rørt, fordi jeg bare overhovedet ikke havde forventet det. Men du der også. At du skal ikke komme, du skal ikke komme for godt i gang. Jamen, jeg græd ikke. Nej, du græd ikke. Dog ikke. Jeg hoppede bare ud af kroppen. Altså, det var helt... Kåre Kvist! Fuha, jeg er også glad, ligesom Janne, vil jeg sige. Kom her. Jeg er så dårlig til det her. Jeg er altid så nervøs for at holde tale. Hold kæft, hvor jeg er glad for det her. Tusind tak. Ja, altså, det er fuldstændig overvældende. Jeg havde tårer i øjnene, da jeg gik op langs bordene, og så nåede jeg at blive rigtig, rigtig nervøs, inden jeg skulle op og holde tale. Og jeg kan ikke holde tale, men totalt overvældende. Altså, jeg er meget, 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 meget glad. Altså min kone, hun driller mig det her, fordi hun ved godt, hvor meget jeg i virkeligheden går op i det, fordi at jeg, som jeg også sagde derinde, synes det er, som tv-vært, det største klap på skulderen, man kan få. Hør mig sige, det bliver aldrig sidste sommer. Og hør mig sige, jeg lover, at bliver bedre. TV-dokumentar 2017, De sidste mænd i Aleppo. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.